Velkommen til markettimer.dk og til en lille hurtig undervisningsvideo i, hvordan man kan prøve at estimere, hvad en aktie kan komme til at koste i fremtiden. Det er selvfølgelig det helt afgørende, når man skal investere i en aktie, den koster måske 100 kroner, og hele pointen med at investere i den er jo, at man håber på, at den kommer til at stige i værdi. Men hvordan kan man se, om der er en rimelig sandsynlighed for, at den kommer til at stige i værdi? Vi kan aldrig vide det med sikkerhed, men der er nogle forskellige udregninger, man kan bruge, og tit så bliver det rigtig kompliceret, og alle os private investorer, vi sidder sådan lidt og klør sin nakken og tænker, hold da op, der skal jeg vist have fornyet min, min, 9. klasses matematik en lille smule, hvis jeg skal kunne regne det der ud. Men øh, vi har et par forslag til, hvordan man kan arbejde med det, så det måske ikke er helt så kompliceret. Aller først, så skal vi øh, lige over. Jeg har lige bare lige taget sådan en screenshot her. Jeg ved godt, det står en lille smule sløret, men det er bare for at vise nogle eksempler på, hvor forskellige arter man kan regne ud, hvad en aktie, aktie skal koste. Det her, det er Denma øh, aktien aktien. tror jeg det var. Jeg var, bare lige tog et, et tilfældigt eksempel, og det er i dollars, fordi det er fra en amerikansk platform, øh, der hedder Guru Fokus her. de kan se, de har deres egen måde at udregne den på der er det, at den fair value det er 57 dollars. Så er der noget, der hedder earnings power value og net current asset value og tangible book value og projected free cash flow og så videre og så videre og så videre. Der er alle mulige forskellige måder at regne det her ud, og det vil sige, at den skal koste mellem 6 dollars og 43 cent og op til 48,59 dollars. Derimellem, det er fair value, og det kommer så an på, hvad du bedst kan lide af, af udregningsmodellen. Jeg har en model, som er lidt nemmere. Det er ikke fordi, den er fuldstændig øh, ufejlbarlig. Det kommer helt an på, om de tal, du putter ind i, i udregningen, de er de er gode. Men lad mig prøve at vise den her. Og jeg skal sige, det er den, som vi også bruger, når vi er inde i øh, myStock scanner Der er det måden, som, som vi bruger til at, og, øh, at regne den fremtidige kurs ud i vores value -graph. Så lad os lige prøve at kigge på den. Helt basalt. Hvordan udregner vi, hvad en aktie skal koste på et eller andet tidspunkt i fremtiden? Og det, der er den helt simple måde at regne det ud, det er at tage det, der hedder earnings per share. Altså, hvad indtjener denne her aktie eller det her firma per aktie? Og hvad er investorerne villige til at betale i price earning? Price earning er jo bare et, et fint ord for, at man siger, hvor meget vil jeg give for hver en krone eller en dollar, der er i overskud i den her virksomhed. Det vil sige, at hvis der er 10 kroner i earnings per share, altså for hver enkel aktie, du tjener, der laver, eller du ejer, der tjener den her virksomhed 10 kroner. Så hvis du har 1000 aktier, jamen, så tjener den her virksomhed 10.000 kroner til dig. Men hvad skal aktien koste? Jo, hvis den tjener 10 kroner per aktie, og investorerne generelt set er villige til at betale en price earning på 20, så siger man 10 gange 20, det er 200 kroner. Eller det kan være, at man siger, vi ved, hvad hvad, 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 aktien koster, vi ved, hvad den tjente i earnings per share, så kan man regne bagland til at dividere 10 op i 200, og så får man, det giver i alt en price earning på 20. Price earning bliver jo øh, defineret af både, hvad investorerne tror om den her virksomhed i fremtiden. Det vil sige, hvis det er en virksomhed, man regner med, der kommer til at stige 100% om året i earnings per share, jamen så er folk som regel villige til at betale en lidt højere price earning, fordi de siger, at det bliver udlignet over tid, øh, og derfor så er det her en god vækstaktie. Det gør ikke noget, jeg måske betaler 50 eller 100 eller 500 i, i price earning, for hvis den bare vokser med 100% om året, så skal det hele nok gå. Og det er for så vidt rigtigt nok. Men hvad så året efter? Jo, der kan det jo være, at den laver 15 kroner i earnings per share, og hvis investorerne stadigvæk er villige til at betale 20 kroner per, per overskudskrone, jamen så siger man 15 gange 20 kroner, det giver en pris på 300. Det, der så er afgørende, og som der er mange, der synes jeg glemmer i denne her snak omkring fremtidig værdiansættelse, det er jo, at der sagtens kan ske noget i samfundet, som gør, at investorernes villighed til at betale en høj price earning, den bliver udfordret. For hvis vi bare siger, at den bliver ved med at være på 20%, og overskuddet det stiger med 50%, jamen så stiger prisen alt andet lige også med 50%. Det vil sige fra 200 til 300. Men hvad nu hvis de laver 15 kroner i overskud, men der sker noget i samfundet eller med denne her virksomhed som gør at villigheden til at betale en høj price earning, den falder, hvor investorerne for eksempel siger, der er faktisk kommet noget mere risiko ind i den her virksomhed, så jeg vil have et større afkast, hvis jeg skal investere mine penge i den her. Jamen, så vil jeg ikke være villig til at betale 20 kroner per overskudskrone, så vil jeg måske kun være villig til at betale 10 kroner. Det vil sige, at jeg er gået fra at lave 5% i afkast på mine penge til at lave 10%, fordi jeg mener, at der er en større risiko i virksomheden. Så siger vi pludselig 15 kroner i overskud gange en price earning på 10, jamen så har vi faktisk kun en pris på 150 kroner så vi er altså gået fra et overskud på 10 kroner til et overskud på 15 kroner per aktie. Men fordi investorernes risikovillighed er faldet fra 20 til 10, jamen så er prisen faldet, selvom overskuddet er steget. Og det er der, hvor jeg mener, at mange de, de glemmer at, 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 tænke en masse forskellige faktorer af. Hvad er det så, der kan gøre, at, man pludselig, at price earning pludselig falder i en virksomhed? Jamen, der kan være rigtig mange ting. Der kan fx være det overordnede renteniveau i verden. Det vil sige, at vi er gået fra at have nærmest 0% i rente. Vi har ikke kunne få nogen rente nogen steder. Og det vil sige, at folk har været villige til at betale en meget høj price earning, fordi nå ja, vi kan jo ikke få nogen rente alligevel nogen steder. Og lige pludselig kan vi nu gå ud og købe en obligation, der måske giver 5% i rente. 5% i rente, det svarer faktisk til en price earning på 20. Og det vil sige, at hvis man skal til at investere i en virksomhed, hvor der også er noget risiko, og man siger, at jeg kan få 5% i en obligation, jeg kan også få 5% i den her virksomhed, jamen så er der mange, der siger, at enten så vælger jeg obligationen, eller jeg vil i hvert fald som minimum betale noget mindre i price earning, fordi jeg vil have noget mere grundafkast, hvis jeg skal investere mine penge i noget, der har lidt større risiko. Så det kan også være, at der er en, en general øh, virksomhed, lad os tage et eksempel, det kunne være Tesla, som har ligget med en meget, meget høj price earning på 60, 70, 80 stykker øh, over en længere periode, og pludselig begynder investorerne at sige, kan vide, om det kan holde, kan vide, om de kan holde deres vækst, de er nået op og er blevet en ret stor virksomhed, de giver godt nok et fint overskud, men hvad nu hvis de ikke kan holde den vækst, de har kunnet før? Der begynder at komme en masse konkurrenter ind, og det kan være, at de ryger. Det kan være, at det er en virksomhed, en given virksomhed, at der, er pludselig er risiko for nogle sagsanlæg. Det kan være, at det er Novo Nordisk, hvor man siger, at lige nu har de markedet med Vigovic mere eller mindre for sig selv, men over de næste år begynder det at vælte ind med konkurrenter. Jamen så tror jeg faktisk ikke, at investorerne vil være villige til at betale nær så høj en price earning. Så lad os prøve at kigge lidt på, hvordan man kan arbejde med det. Hvis vi lige prøver at gå herover i My Stock Scanner, så har jeg fundet GenMap frem nu her. Og helt generelt, så ved I, hvis I har fulgt min video lidt, at når jeg går ind i My Stock Scanner, så har jeg sådan tre grundprincipper, jeg kigger efter. Allerførst så ser jeg efter, at det her er en fornuftig virksomhed, der skaber et fornuftigt overskud. Og øh, der kan vi se, Return on Capital, Return on Equity og Operating Margins. Dem er der faktisk ikke noget galt med, de ligger rigtig højt. Vi kan også se, at det, der hedder en Petroski-score, ligger rigtig højt, og Bankruptcy Risk, det, der hedder en Altman C-score, den bliver vurderet som utroligt sikker, denne her. Jeg kan gå ned i nogle, i nogle flere tal hernede og se, at deres free cash flow er virkelig godt osv., så alt i alt der er det her egentlig en, en ganske glimrende virksomhed. Og så kigger vi slet ikke på deres produkter, på deres pipeline, på deres ledelse, på noget som helst. Øh, man kan sige, at quality-indtjeningen her fortæ fortæller nok noget om deres ledelseskvalitet, fordi det fortæller lidt om, hvor gode er de her ledere til at drive virksomheden. Men hvis vi lige går tilbage til prissættelsen, denne her med earnings per share og price earning, så kan vi se, at price earning, hvis vi kigger på seneste... Annual, altså seneste års regnskab, så lå den på 22,9 i price earning. Det vil sige, at investorerne var villige til at betale ca. 23 kroner for hver overskudskrone, der, øh, den, den havde den her aktie. Uh, last 12 months, der kigger man så op på seneste kvartalsregnskab og kigger 12 uh, måneder tilbage der, og så siger man, okay, der var uh, snakkede vi altså uh, 29 kroner per overskudskrone. Godt, de tal, dem husker vi lige på, og så går vi lige ind i vores value-graf. Og hvis vi lige kigger på den, så kan vi se, at øh, vi har nogle, nogle, vi har en graf, vi har nogle forskellige tal. Øh, vi gør lige sådan, at vi har det bedste af tre hele regnskabsår her, øh, øh, regnskabsaflæggelser her. Det vil sige, det meste af 24 her, og så hele 25 og hele 26. Se, det som øh, analytikerne tror, og her der er det jo så gennemsnittet af, hvad alle analytikerne tror, og det kan i princippet sagtens være forkert. Den her model er ikke bedre end de tal, vi putter ind i den men vi kan se at generelt så har de haft ret gode vækstrater i deres earnings per share. Så er der blandt analytikeren tro på et et fald år øh, 1 og, og en stigning igen år 2, og så kan vi putte vores øh, vores gæt ind for hvad der så sker øh, derefter. Og Lad os prøve at tage et konservativt 10% vækstskøn derefter. Det er jo væksten. Det vil sige, at vi kender earnings per share i dag, og så har vi nogle forskellige væksttal, der kan være negative eller positive her. Og dem kan man selvfølgelig lege med, som, som, man vil. Men nu putter vi bare ind. Jeg kan godt lide i de her udregninger at være lidt, lidt, konservativ. Og måske endda sætte den her helt ned til 0 for at se, hvad nu hvis de faktisk mister deres vækst? Kan det her så stadigvæk være en fornuftig forretning ude i fremtiden? Men det er jo kun den ene faktor. Det er earnings per share. Så skal vi også se, hvad er investorerne så villige til at betale for det. Og der kan vi se, at last 12 months, som det ser ud lige nu, så ligger vi altså i en price earning, der hedder 29. Så hvis de vækster med de tal, både som analytikerne estimerer, og hvor vi selv har puttet et, et, forsigtigt estimat ind her, og vi tager 29 som price earning, jamen så regner den her ud i fremtiden og så siger, jamen hvad vil earnings per share så være herude i fremtiden? Det ganger vi så med de 29, som Hans Henrik han har proppet ind, og så hedder det, at Prisen den vil komme til at ligge lige heroppe omkring de 3100 et eller andet, når vi snakker en treårsperiode. Det er en stigning på 63,4%. Så kan vi begynde at lege med tallene og så sige, hvad nu hvis de det sidste år slet ikke har nogen vækst? Jamen Det ser selvfølgelig ikke så godt ud, at de ikke har nogen vækst. Og hvad nu hvis price earning falder til... 22, som vi for eksempel kunne se i, i, seneste annual. Nu har vi altså gået ned og så sagt væsentligt lavere price earning, og vi har sagt nul vækst ind i systemet. Og alligevel så har vi en aktie, der kører nogenlunde i break even. Jeg ved godt som investorer, der er det ikke helt det, man går efter bare at have en break even aktie. Men vi har også puttet nogle, nogle ret negative tal ind. Og personligt, hvis jeg sidder og kigger på GenMap, jamen, så tror jeg som end nok, de skal komme med noget vækst. Så jeg kan jo ikke vide, hvad investorerne er villige til at betale i price earning. Jeg har en mistanke om, at en aktie som Genmap, hvor man forventer en del vækst, jeg ved godt, der kan komme nyheder, der kan trække enten den ene eller den anden vej, produktnyheder, fase 1, 2, 3 nyheder, der kan blive alt muligt. Der kan være sagsanlæg, der kan være USA, der går ind og vil mindske de priser, de vil give for noget bestemt medicin osv. osv. Der er en million variabler inden for det her, og det er også derfor, at man kan godt lytte til analytikerne, men vi må også bare kende, at når vi sidder og kigger et, to eller tre år ud i fremtiden, og især jo længere tid vi kommer ud, jo mindre er sandsynligheden for, at nogen ved noget som helst præcist om, hvor det her det ender. Jeg har endnu til gode at se en virksomhed, hvor analytikerne de ramte det fuldstændig spot on og regnede alt rigtigt ud. Det er altid med en eller anden usikkerhedsmarked. Så når det er sådan, vi er inde og kunne kigge på de her tal, og vi kan se, nå ja, men så tror jeg faktisk, at aktien den kan ende i, 2700 for eksempel. Og lige nu ligger den nede i, 1900. Jamen det er en 40-41% vækst over de næste cirka 3 år. Og så skal man gøre op med sig selv, er det nok? Man arbejder lidt med det, der hedder margin of safety, når man snakker om, om, fundamental analyse. Og det er, hvor man går ind og så siger, jamen okay, det her det er prisen nu. Det her det er, hvor vi regner med, at den ender. Men hvor meget kan vi skære af både earnings per share og, og price earning, før vi går nogenlunde i break even. Og hvis vi kan skære meget af, som jeg gjorde før, hvis jeg kan fjerne væksten fuldstændigt, og den stadigvæk ser fornuftig ud. Og jeg oven i købet kan slå lidt af, af, af price earning. Lige nu ligger den omkring 29 i last 12 month. Nu har jeg slået en ordentlig lunds af den. Og vi stadigvæk ligger i noget, der måske ikke er en fantastisk investering, men dog faktisk er en plusinvestering. Jamen, så har vi noget, hvor at jeg godt vil begynde at overveje at købe aktien. Det vil sige, punkt 1, Aktien tjener penge, det så vi før, og den er okay ledet, ser det ud til. Punkt 2, den lader til at være rimelig fornuftig prissat lige nu. Og punkt 3, så kan man gå ind, og det kan man blandt andet gøre med vores TPI-graf og så videre, så kan man gå ind og overveje, er det så nu, det er tid til at købe? Mener jeg, at jeg øh, er jeg fuldstændig rendyrket value investor og bare siger, nu er den god value, nu køber jeg? Eller er jeg også lidt teknisk analytiker, som jeg for eksempel er, og siger, at jeg har faktisk godt lige se et bevis på, at de store investorer er på vej ind i aktien, samtidig med, at aktien er godt prissat. Men det hele basale, det er, at vi bruger kun to faktorer. Vi bruger price earning, og vi bruger earnings per share. De to tal kan vi sagtens gå fejl af, især når vi arbejder to, tre, fem år ud i fremtiden, men de kan være meget gode til at vurdere, hvor cirka og i hvilket spænd lægger den her aktie ud i fremtiden. Her en af de allernærmeste uger, der kommer det sådan, at man kan putte nogle flere tal ind i vores system, det vil sige, at man kan lægge de tal ind, som analytikerne tror på lige nu, og så kan man lægge en bear case, det vil sige sådan en eller anden et eller andet form for worst case scenario, og man kan lægge et, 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 et en bull case, et best case scenario ind, og så kan man få tre forskellige linjer, en der ligger i midten, hvor analytikerne tror, og en der sådan er worst case, og en der er best case, og så kan man se inden for hvilket spænd ligger denne her aktie 1, 2, 3, 5 eller 10 år ude i fremtiden. Jeg håber, det giver nogenlunde mening. Det er i hvert fald en måde, som jeg selv er blevet rigtig glad for at komme med en eller anden form for vurdering af, hvor meget upside potentiale er der i det her. Gør det så simpelt som muligt, uden at putte alle mulige avancerede formler ind, og så egentlig bruge det som en lidt en sortering af aktier til at sige. Jeg gider faktisk ikke have de aktier, hvor analytikerne mener, at de nok kommer til at falde 20% af den fair value, det er 20% under den nuværende. Jeg vil godt have, at så mange som muligt synes, at den her aktie er fantastisk. Og hvis hele analytikerkåret mener, at den her aktie skal helt klart op, de kommer til at vokse helt vildt, og jeg kan lægge tallene ind, og det ser fornuftigt ud i min model, så er der egentlig bare det at lige at prøve at time mit køb lidt med TPI eller en eller anden, anden form for teknisk analyse. Og øh, ja, jeg har jo den portefølje herinde i mig, StockScanner som hedder Stock of the Day, hvor jeg forsøger at gøre det her, finde aktier, hvor der fundamentalt er en god upside, time den med TP-indikatoren, og så prøve at se, om vi kan lave et nogenlunde fornuftigt afkast. Det går ganske fornuftigt indtil nu, men det er de her grundmetoder, jeg bruger. Jeg håber, det giver mening, ellers så er I som altid velkommen til enten at skrive spørgsmål hernede under videoen, eller på det forum, hvor I nu har fundet videoen på Facebook, og så lignende, eller, eller lignende, så skal jeg nok gøre mit bedste for at få svaret så hurtigt som muligt. Det var alt for nu. Pas godt på jer selv og jeres penge derude. Vi tales ved. Hej.